Så det er et ordentligt sammensurium af alle mulige teaterelementer, der skal finde hinanden. Et stort, stort, stort udstyrsstykke af symfoniorkester og 450 medvirkende, tror jeg, vi er oppe på nu. Og vi har lige nede og været nede og have en droneprøve, så vores fugl Ea kan flyve ud over havnen. Og vi har skibe og kæmpedukker med. Jamen kæmpedukker er det jo, fordi at for det første så har vi jo rigtig mange publikummer. Jeg tror, vi regner med omkring 3.000 publikummer, som kommer til at sidde både nær og fjern. Så de her dukker skal kunne ses. Det nytter ikke noget bare at være almindelige små mennesker, når man er bærende i fortællingen. Og så er det fordi, at dukker er magiske, og dukker er imponerende, og dukker er et eventyrelement, en gestaltning, en overnaturlighed ind på vores havn. Men jeg kan utrolig godt lide at lave udendørs forestillinger, og jeg synes, det er spændende med det her havnemiljø. Det er en stor udfordring og en stor gave. Og forhåbentlig kommer Delle også og giver et nummer, og vi har måger og skibe og alt det, der ligesom gør et eventyr. Altså, det er jo en præmis, som jeg er gået hele hjertet ind på, fordi jeg synes, det er så fedt at få lov at skabe de her kulturoplevelser, de her store magiske øjeblikke ude i naturen. Og det synes jeg faktisk for mig, rent personligt, giver det en meget stærkere oplevelse af kunsten, når jeg oplever den i naturen. Og når jeg oplever den i en virkelighed, jeg plejer at gå og kigge på, og lige pludselig er den virkelighed en helt anden. Lige pludselig så bliver Rundbuehallen en helt anden. Lige pludselig så er havnebassinet ikke længere et havnebassin, men en stor rygende flod mellem to eventyrlande. Jeg plejer at sige, at vi har sådan en pose af legoklodser, som vi så kyler ud over havnen til generalprøven og håber, at alle legoklodserne finder hinanden. At vi har jo både Peder Mors Garden, og vi har Musikskolen, og vi har Snuk, og vi har Kællingekoret, vi har Caroline S. både som skib og som kor, og vi har Troense gummibåde, jeg ved ikke, hvad de hedder, men en masse gummibåde fra Troense, og Svendborg Sejlklubs kajakker, og vi har smakkejoller, vi har alle de her interessenter og foreninger og klubber og mennesker fra Svendborg, som er med til at skabe det her projekt sammen. Og så ud over det, så har vi så en ramme, der hedder En fortælling med Birgitte Hjort Sørensen og Odense Symfoniorkester, som ligesom holder sammen på den her bunke af fantastisk mangefarvede legoklodser, der skal blive til en forestilling i sidste ende. Så det er klart, at hele projektet er konstrueret og bygget og tænkt ud fra, at som ikke så mange som muligt, men rigtig mange af de sydfynske og svendborgensiske foreninger kan være en del af det. Svendborg er så kulturel en by, og at vi kan få så mange mennesker til på alle mulige planer til at være en del af den her kulturoplevelse, det synes jeg er ret fantastisk. Og så synes jeg, at Svendborg kan rigtig mange ting, men en stor del af det, Svendborg kan, det er et velfunderet kulturliv. Og det synes jeg, at den her forestilling bidrager til.